Vi har lavet cracking af paraffinolie. Vores opstilling er, at vi i et stativ har spændt vores koniske kolbe fast. Under kolben der har vi sendt bunsenbrænderen og varmet vores perlekatalysator op. Proppen af den koniske kolbe har 2 huller, og i det ene hul er der tilsluttet en pipette, og i den der er vi fyldt med paraffinolie. Og i det andet hul der er der en båret glasrør, der fører en slange over til et stort reagensglas med et langt glasrør. Ja, det er vigtigt, at man bruger et langt glasrør, da væsken skal køles ned. Det, der køler væsken og fortætter den, er, at reagensglasset er placeret i et bæreglas, som er fyldt med vand. Fra reagensglasset er der også et kort rør, som der fører en gas videre op til vores urinpose. Det der sker, det er, at paraffinolien forsigtigt dryppes ned i vores opvarmede perlekatalysator, det vil sige 1 dråbe ad gangen. Olien vil have opvarmes, og nogle af stofferne vil fordampe. Dampen bliver ledt gennem slangen og ned i et reagensglas, hvor det bliver nedkølet og bliver til en væske. Det kaldes, at gassen fortættes. Da stofferne har forskellige kogepunkter, vil nogle af gasserne altså forblive gas, altså ikke blive nedkølet. Og derfor sive videre i næste slange ned i urinposen. Vi tager så væsken, som er i reagensglasset, og sætter ild til det. Væsken brænder fint, hvilket bekræfter vores teori om, at det er brændbart. Resten af væsken tilsætter vi brun vand. Det der sker er, at væsken går fra at have en gul og uklar farve til at blive klar og gennemsigtig. I starten af vores forsøg havde vi alkaner, der bliver til alkener, da vi varmer det op. Og de havde forskellige kogepunkter, og nogle fortættede, og andre bliver ved med at være i gasform. Når vi så tilsætter brun vand til alkener, som vi har på gasform, bliver det til alkaner igen. Formlen for gassen er tilsat brun vand, eller formlen for gassen tilsat brun vand er det her, hvor det første er en dobbeltbinding, hvilket viser, det er en alkene. Når vi så tilsætter brun vand, bliver det til en alkane. Den proces, som vi har brugt for cracking. Og cracking er en proces, hvor større carbonhydridmolekyler nedbrydes til mindre. Man anvendes f.eks. til fremstilling af benzin fra tungere oliedestillater. Cracking anvendes også til fremstilling af alkener, som vi gør i dette forsøg. Men det, der er vigtigt ved cracking, er, at den totale mængde af C-atomer og H-atomer ikke ændres. Alkener er en komponente, som har en dobbeltbinding mellem 2 C-atomer. Eten er en af de mest kendte produkter af cracking. Det kan fremstilles af råolie. Alkaner er også en komponente, men der er kun en enkelt binding mellem C-atomer. Det, der er vigtigt i det her forsøg, det er at huske, at man skal varme katalysatoren rigtig godt op, inden man starter forsøget. Og så skal man også huske, at man kun skal putte 1 dråbe paraffinolie i ad gangen,